Velkommen til en af dem, der er moderne hekse, Rasmus Rasmussen. Ja. Velkommen til. Jo, tak. Som har taget lidt remedier med her. Ja, lidt hjemme fra gemmerne. Lidt hjemme fra gemmerne. Rasmus, allerførst. I går der sad Jacob og jeg og snakkede om det der med en heks, det er en kvinde. Men sådan hænger det ikke sammen ifølge dig. Prøv lige at forklare. Nej, altså heks er jo en betegnelse for en person, der udøver heksekunst. Og historisk set er mænd også blevet kaldt for hekse. Også gået under andre navne, heksemestre eller troldmænd eller hvad nu. Men hekse er sådan en betegnelse, vi bruger i dag, fordi det om, så kan vi alle sammen mødes og ved, hvad vi skal lede efter, ikke, når vi søger på nettet eller andre steder. Men nu, en ting er jo de hekse, vi kender fra filmens verden. Men hvad laver man egentlig, når man er moderne heks i 2011? Jamen, heks er jo et erhverv, ligesom man er blikkenslager eller et eller andet sådan, i mine øjne, ikke? Så hvad gør man som heks? Man udøver heksekunst. Der er forskellige ting, som er klassisk heksekunst. Vi har herovre lidt te og noget kaffegrums hjemme på min kaffemaskine. Og det er meget klassisk et spå, for eksempel. Det er en klassisk hekseting, ikke? At spå i kaffegrums og i teblade, for eksempel. Men gør du det, Rasmus? Altså, får du folk ind ad døren? Har du kunder, hvor du spår? Ja, det hænder da, at jeg har folk på besøg, som gerne vil vide et eller andet om deres fremtid, eller om deres kærlighedsliv, eller en eller anden specifik ting. Og så kan man ty til tebladene, eller man kan, hvis man skal være sådan rigtig mystisk, ikke? Så kan man jo spå i knogler, for eksempel. Og jeg har en masse knogler. Nu bliver det spændende. Ja, men hvordan kan man se noget om fremtiden i for eksempel knogler og kaffegrums? Altså, heksekunst handler rigtig meget om at se systemer og sammenhæng i ting, i naturen og omkring os. Så når man spår, så kan jeg f.eks. kaste knoglerne, eller jeg kigger på de mønstre, som der bliver dannet i en kaffekop, for eksempel. Og så kan jeg se nogle systemer og nogle mønstre, og det fortæller mig nogle ting, som jeg kan tolke og fortælle videre. Hvordan startede hele din interesse for det her? Du snakker meget om, hvordan naturen er en vigtig del af sådan moderne heksekunst. Ja, undskyld, der fik du lige to spørgsmål lige oven i hatten. Først og fremmest, hvordan startede din interesse for det her fag? For det er jo ikke sådan helt almindeligt, kan man sige. Altså, jeg vil sige, som da jeg gik i folkeskole, da jeg begyndte at læse, der fik jeg en interesse for faglitteratur, og specielt gamle danske folkesagn og de okulte. Det var det, jeg slugte som en rot, ikke? Så jeg fik en naturlig interesse for den slags ting, da jeg begyndte at læse. Og hvad var det andet spørgsmål? Det har jeg også glemt. Men altså, jeg har alle mulige andre spørgsmål, fordi jeg tænkte, det der med naturen. Ja. Hvorfor er den så vigtig for heksekunst? Altså, du snakker om kaffegrums og teblade og forskellige urter og sådan noget. Hvordan hænger det sammen? Ja, man kan sige, lige præcis hekse, til forskel fra det klassiske syn på eksempel en troldmand, så hekse, de går rigtig meget op i naturen og cyklusen i naturen, og den måde året forløber på, og hvordan om foråret spirer ting, om efteråret dør ting, og vi høster og alle de her ting. Hele den her cyklus, der er i naturen og i verden omkring os, det er det, hekse fokuserer på. Hvad kan lavendlen for eksempel gøre godt for? Lavendlen, som min nabo donerede fra sin hæk, da jeg kom i morges. Hvis man nu for eksempel har et uroligt barn, der ikke kan sove, så kan man lige lægge sådan en under hovedpuden. Har du børn, Rasmus? Ja, vi har nok to stykker derhjemme, ja. Okay, nå, for jeg skulle til at sige, det passer ikke. Jeg har prøvet det, og det virker det kan, man kan bruge lavendel eller en bog om opdragelse. Præcis. Okay, det virker måske på nogle børn. Ja, men den, hvis nu børn er urolige om aftenen, ikke, har svært at falde i søvn, så er den meget søvndysende og hjælper dem med at falde i søvn. På den måde, det er også en klassisk ting for hekse, at bruge urter og lave en form for urtemedicin og magi med urter. Der findes, jeg har det bøger med her, ikke? Man kan finde tonsvis af bøger her. Danny Druehylder skrev en bog, der hedder Heksens håndbog, for eksempel, hvor hun skriver rigtig meget om magiske urter og hvordan de fungerer og den slags. Og det er jo også en ting, hekse går rigtig meget op i. Men nu det, man tænker, når man hører ordet heks, så tænker jeg jo sådan en, der går i måneskin og fanger tussetårer og koger ting i en stor gryde og sådan noget. Gør man også det? Det hænder da. Det hænder da. Ja, men altså, for det meste så render man bare rundt i sit almindelige tøj, og det er en interesse, man har. Det er en del af ens hverdag, fordi det er det, jeg går op i. Men altså, når man mødes med andre og sådan noget, så kan man måske nok godt lide at gøre noget ud af det en gang imellem, og så kan man da godt tage karperne på og gå ud i fuldmånen. Fuldmånen har jo også en magisk virkning på os, ikke? Rende rundt og samle urter og tusse tårer og hvad nu, ikke? Vi lukker dig ikke ud af det her studie, før du har forklaret, hvad det her er, og hvordan du bruger den. Det er min... Ja, det ligner sådan en Gandalf-stav, troldmandsstav. Ja, den er ganske fin, ikke? Jo, det er den. Det er min sejt-stav.
Sejt, det er sådan en gammel form for nordisk magi, vi kan spore langt tilbage her i Norden. Den bruges simpelthen til ritualer, hvor jeg man kan sige, kommunikerer med åndeverdenen, for eksempel. Der kan jeg bruge den her som en form for anker, ved at, når jeg er ude i naturen eller sådan noget, så banker den i jorden, og så kan jeg ligesom sørge for, at jeg ikke, min mentale tilstand ikke driver så langt væk, at jeg forsvinder. Nu er det her heksekunst og sådan noget, er det sådan noget, ligesom man ser i Harry Potter-filmen, man skal være født med, eller kan man lære at blive heks? Ja, min overbevisning, nogen er måske uenige, er, at det er noget, man kan tillære sig. Det er et spørgsmål om at studere og lære ting. Man kan måske være født med en interesse for det, jeg ved det ikke, men det er noget, man skal læse sig til. Det er ikke noget, der kommer helt naturligt. Rasmus, jeg ved, du har en kæreste, som vidste, hvad hun gik ind til, da hun kastede sin kærlighed på dig. Men altså, kan du forstå, hvis der er andre folk, der ryster lidt på hovedet og tænker, hvad er det helt præcis, han er gang i? Det kan jeg da. Det er jo mystisk og mærkeligt, og folk tænker, i nutidens samfund, ikke med internet og videnskab og sådan noget, der virker det jo underligt. Men interessant. Men interessant. Men altså, jeg går jo heller ikke og skilter med det. Okay, nu er jeg i tv. Men altså til daglig, der går jeg og trykker hånd og siger, goddag, jeg hedder heks. Men det ved resten af Danmark nu, at du er en heks. Tusind tak for dit besøg her til morgen i hvert fald. Det var så lidt. Så vil jeg lige løbe herop for Sys. Herop står du. Godmorgen. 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 Altså, i virkeligheden skal vi jo snakke om noget. Eller udefra.